I Nordea-fonden der støtter vi gerne evalueringsarbejde. Evalueringsarbejde er med til at sikre kvalitet i aktiviteterne. Evaluering er enormt vigtigt i et projekt for at skabe et informeret beslutningsgrundlag. Det kan både være for projektlederen, men det kan også være for alle mulige andre, der skal træffe beslutninger i forbindelse med projektet. For eksempel om projektets forankring. En god evaluering er med til at skabe kvalitet i aktiviteterne og muliggøre en solid forankring efter en projektperiode. Det er dog vigtigt, at støttede projekter aldrig evaluerer for fondens skyld. Evalueringen skal komme slutbrugeren til gavn. Når I skal evaluere, så er det allervigtigste at finde ud af, hvem der skal bruge evalueringen og hvad de skal bruge den til. Man evaluerer for at lære og forstå projektet. Det kan være projektets målgruppe, hvad de får ud af det, projektets virkemidler, kontekstfaktorer. Men det kan også være for at dokumentere projektet og projektets resultater. Måske for at overbevise dem, der eventuelt skal videreføre projektet. Det kan for eksempel være i forbindelse med forankring af projektet, at man har brug for viden. Når I skal formidle resultaterne af evalueringen, så tag ikke udgangspunkt i, hvad I selv synes er spændende, men tag udgangspunkt i, hvad modtageren af den her information er interesseret i af viden. Så derfor prøv at gøre det til en tovejsdialog mellem jer og modtageren.